når jeg er ude og fotograferer på opgave, så laver jeg typisk billeder for andre. Det vil sige, at de billeder, jeg laver, er en bunden opgave, hvor jeg skal illustrere et eller andet. I den sidste ende betyder det, at produktet skal kunne sælges. Så vi er ofte ude i, når vi skal lave billeder, at vi taler med en kunde, finder ud af, hvad vil de gerne have, hvad for et udtryk, hvordan skal billedet være, hvordan skal det se ud. Og så går man ind, og så laver man en idéudvikling, og finder ud af, hvordan skal billedet så se ud i den sidste ende. Og det er en meget, meget lang proces. Reklame har også, man kan sige, forskellige udtryk. Der kan være reklamer, der helst skal se ud som, at de er helt neutrale, at det er sådan noget, der er ikke photoshoppet overhovedet, og det skal ikke signalere bling-bling eller noget. Og så er der andre reklamer, hvor det er kæmpestort, hvor det er gigantisk setup. Man ser det i udlandet, hvor man har meget store setups på nogle af de store amerikanske kampagner, russiske kampagner. Man ser sådan nogle tendenser i fotografiet, hvor det stikker helt af med location, modeller og alt sådan noget efterbearbejdning. Det ligner nærmest sådan en lille Hollywood-produktion. Og så er der andre reklamer, som er helt vildt simple, enkle, grafiske. Her står en mand, her en hvid væg, han holder et produkt. Bottom line, i den sidste ende, så handler det jo lidt om, at man skal ud med et budskab. Og hvis man kigger på gamle reklamer fra før i tiden, og dem, der er i dag, så er der faktisk ikke så langt. Man kan stadigvæk se, hvis du kigger på bøger fra 60'erne med gamle reklamer for Coca-Cola eller for en cigaret eller et eller andet, så kan man stadigvæk se, at nogle af de tendenser, de bliver brugt i dag. Der er lige kommet en stor kampagne, hvor Zlatan, fodboldspilleren, han står og holder en drikkedunk. Og det er nærmest samme pose, som det var i 60'erne, hvor man ser, at de står og holder en Coca-Cola. Så man kan sige, at reklamerne de udvikler sig hele tiden, men mange af tingene de går igen fra før. Og det, i virkeligheden, så de virkemidler, man bruger, er meget, meget enkle. Og der er ikke nogen decideret stil inden for reklamefotografi, fordi der er faktisk rigtig mange stilarter. Og hele tiden, der ser man, at der går en rød tråd tilbage til noget af det tidligere, til det klassiske. De kampagner, der overlever, er typisk nogle klassiske kampagner, der sætter nogle andre standarder, og som har en anden ro i billederne, og som har en anden komposition, lyssætning. Og de der klassiske, det er også dem, man husker. Her er vi på en helt almindelig reklameopgave. Vi skal lave et billede af en model, der skal sidde med et modelhus, og så putte penge ned i huset til sådan til et temafoto, der illustrerer, at det er godt at investere i sin egen bolig. Vi har en makeupartist, der hjælper med at lave fin makeup på ansigtet, huden, øjnene, læberne, så det bliver rigtig, rigtig fint. Så har vi nogle drenge med, der hjælper med at sætte lamper op, lys op, fordi lys er ret vigtigt på det billede. Det er et reklamebillede, så derfor skal alt ligesom være shiny og rigtig, rigtig flot, og det skal se lækkert ud. Der er to faser i det. Den ene det er det, at vi forbereder med makeup og lys. Næste det er selve fotograferingen. Og så er der næsten den aller vigtigste, det er den sidste. Det er nemlig Photoshop-delen. Photoshop-delen, der kommer vi til at ændre meget på perspektiv. Vi kommer til at ændre meget på farve, kontrast, lys og sådan noget. Så det er ligesom det er de faser, der er vigtige. Men lige nu her, der er der ligesom de to faser her, vi er inde i. Og når vi laver det, så tager det rimelig lang tid at lave et billede. Så selvom det kun er ét foto, vi skal bruge, så tager det en time med makeup, og det tager en time med lys. Og det tager bare ret lang tid at lave sådan et billede her. Så vi er også mange på sådan et sæt her, for at få det til at lykkes. Men det er rigtig, rigtig vigtigt for kunden, at det kommunikerer det, de gerne vil have. Så de har også valgt en location, som er et hotel, ret flot rum, hvor man kan se med flotte lamper, lysekroner og virkelig et flot rum. Og det er her, vi skal skyde det, så vi har brugt meget tid på forberedelsen også. Når man har et reklamebillede foran sig, så kan man sige, at det handler om, som forbruger, man skal gennemskue, at det er en reklame, det her. Og i dag, der bliver vi jo bombarderet med reklamer. Der er jo overalt, altså det er lige fra, når du sidder på nettet på Facebook, at det vælter ind i din newsfeed med alt muligt lort. Men det er jo også nogle gange, når du er ude og går på gaden og magasiner og blade, du bliver bombarderet med reklamer overalt. Og der tror jeg, at folk de er blevet meget bedre til at kan skelne og se, hvad der er reklame, og hvad er ægte, og hvad er fiktion, og hvad, altså på den måde skille det ad. Man ser reklamefotografiet, det er også under pres, hvor det førhen var med meget store budgetter. Førhen var der mulighed for at lave en masse ting. Så i dag der er budgetterne blevet mindre, der har været finanskrise. Det bliver lidt mindre, der er nogle gange færre, man skal kunne gøre flere ting og for de samme penge. Og man skal ligesom, man arbejder ligesom på en lidt anden måde, end man gjorde førhen. Inden for reklamefotografiet, der er der jo også en masse etik og moral. Der er jo egentlig i princippet to former. Den ene det er den politiske etik og moral, og den anden den er måske den mere æstetiske. Det er noget med, hvor tynd kan man egentlig lave en model? Er det okay, at man går ind og har en fotomodel, og så slanker man hende lidt? Man laver måske længere ben, man ændrer lidt på ansigtstrækkene, kindbenene, næsen, øjnene. Man går ind og ændrer på de der ting.
Og den anden form kan være den politiske. Hvilke signaler sender man? Kan man lave noget omkring konflikter, politiske konflikter? Og det er virkelig, det er sådan en hårfin grænse. Kigger man for eksempel på det, man kan som reklamefotograf, det er, man kan jo ændre alt i Photoshop. I Photoshop for eksempel har du mulighed for at gøre nogle ting, hvor du kan ændre nogle ting. Du kan ændre farver, du kan ændre former, du kan lave folk smalle og slanke og høje, og du kan virkelig ændre meget. Og det er en grænse, som er hårfin, fordi overskrider man den grænse, så kan firmaet, der laver kampagnen, møde utrolig modstand. Og det kan være en shitstorm på sociale medier, og de kan virkelig møde hård kritik, hvis man går ind og piller ved de ting. Så folk er blevet meget bevidste. Vi har set det i Danmark også før, med en alt for tynd model på forsiden af et dansk modemagasin, og det vælter ind med dårlig omtale. Så folk er nødt til ligesom at også forstå, altså, at hvis man sender reklamer ud, at man får det lige tilbage i hovedet, hvis det rammer forkert. Og så er der selve den politiske del også, hvad kan man egentlig gøre som rent politisk? Der var for nogle år siden en kampagne, som vakte meget, meget stor debat, som delte vandet. Det var en kampagne, hvor man ser nogen, der har begået selvmord. Det var illustrerede billeder, det var sådan opsatte billeder, det var fake billeder. Men det viser situationer, hvor folk har begået selvmord. Det er for et urfirma. Og man ser en mand, der sidder og brænder på en togstation. Man ser en, som har hoppet i vandet med en sten om benet. Og det er nogle meget barske billeder. Og den delte ligesom vandene på, hvad kan man gøre inden for reklame? Kan man arbejde politisk på den måde? Eller kan man ikke? Dengang var der en kæmpe shitstorm, og der var virkelig meget debat, og de fik meget kritik. I dag tror jeg slet ikke, det ville kunne gå at lave sådan en kampagne. Men grænserne rykker sig ligesom. Der har været forskellige faser i reklamefotografiet, hvor det rykker sig rigtig, rigtig meget hele tiden. Men forbrugerne er også blevet rigtig kritiske og meget, meget hårde til at slå igen. Debat på Facebook, på Twitter, alt de får lige tilbage i hovedet, hvis der er sådan, at de går over stregen. At arbejde med reklamefotografi er fantastisk sjovt. Hvis man overvejer ligesom at gå den vej, og man godt kunne tænke sig som fotograf at arbejde med reklame og formidling med billeder, så er det rigtig, rigtig fedt, fordi det er meget kreativt. Det handler om idéudvikling, det handler om at få eksperimentere meget. Det handler meget om at kunne lave billeder, hvor man er ude med lys. Hvad kan jeg gøre med lyset? Hvad kan jeg gøre med baggrunden? Hvordan stiller jeg folk op? Man kan virkelig lege meget med billederne. Og på den måde er det faktisk skide sjovt at lave. Det er jo også en type opgave, hvor man arbejder i team. Det vil sige, at man er flere ude, når man fotograferer. Modsat hvis man er dokumentarfotograf eller måske reportagefotograf, hvor man lidt en gang imellem er mere lonely rider og bare ude og for sig selv står selv med kamera og står og fotograferer og dokumenterer ting. Så her der er det en proces, hvor man har en laptop med og lægger billedet ind, og folk står nærmest på stedet og kigger. Ah, det er godt nok. Er det den vej, vi skal? Skal man sidde sådan her? Skal han være sådan her? Altså, du ved nok, hvordan gør vi lige med det her billede her? Så på den måde der er det meget leg, eksperimenterende og super sjovt at arbejde med.